Hej alle, og velkommen tilbage til kanalen og til en kort lille video, hvor vi skal have kigget på en af Warren Buffets beholdninger i hans portefølje. Og som I kunne se på videoens titel, så har jeg selvfølgelig med et lille glimt i taget lidt fis på, om Warren Buffett han sidder og spionerer på vores portefølje, eller måske endda ser med på Kanalen her. Hvem ved. Men i hvert fald, jeg bruger det her, den her side, der hedder HedgeFollow. Jeg har delt lige nogle, nogle opslag om dem i dag i de forskellige Facebook-grupper, og det er sådan en side, hvor man kan følge, hvad alle de store gør. Vi kan selvfølgelig ikke se det live, fordi grund til, at vi kan følge dem, det er, fordi der er nogle regler. Det her det er så fra USA, men der er nogle regler om at de skal offentliggøre, hvis de ejer mere end for eksempel 5% af en, af en, virksomhed, øh, og ellers så skal de en gang i kvartalet angive, hvad de har købt og solgt i deres porteføljer, men øh, det er med forsinkelse på, så øh, det er sådan noget med halvanden måned efter kvartalet er slut. Men det, der lige slog mig, da jeg sad og kiggede igennem, for det er en af måderne, jeg sådan finder interessante kandidater på, det er, jeg kan jo se Warren Buffett her, jeg kan se hans top holdings, og så kan jeg se, og det er jo det, der har været den store historie her de seneste kvartaler, at Warren Buffett er begyndt at sælge ud af Apple. Til dem her, der sidder og tænker, kan jeg vide, hvorfor i alverden han gør det, så kan I se med i webinaret her i aften, og jeg sidder i dag, det er den 15. i 8. Så hvis I sidder i dag og ser den her, så er der altså webinar i aften, og så altså bliver det optaget, hvor vi forklarer, hvorfor han er ved at sælge ud af det her. Det er der i hvert fald noget, der indikerer, hvorfor han gør. Men en af de, eller den aktie, som jeg lige vil lave om i dag, det er denne her Chop Limited med ticker symbol CB her. Og som I kan se, så her tilbage i Q2 23, der havde han slet ikke nogen af de her CB-aktier. Så var der her i Q3, der begyndte han at købe nogen, og i Q4, der begyndte han virkelig at låne op på dem, og nu er han så ved at have rigtig mange. Han har 23 millioner aktier af dem. Det er lidt flere, end jeg har i min portefølje, men pyt med det. Så kan man jo overveje, hvad var det, der skete her tilbage? Hvorfor var det, han begyndte at købe op i den her? Og der vil jeg lige prøve at vise jer, at den 19. december, der lavede jeg en video, der hed Stock of the Day Value Plus TPI. Og der kombinerede jeg vores value-graf med vores uh, TPI-indikator og sagde, den her ser faktisk rigtig interessant ud lige nu. Og uh, der gik. Jeg kan ikke engang huske, om det var lige før eller lige efter, men jeg købte en lille position i den. Det var ikke en kæmpe position, uh, men, uh, men jeg synes, den så, så god ud. Der var ikke ret mange visninger på den her video, fordi sådan en aktie som Chop, den er bare ikke super sexet. Der er ikke noget Palantir og noget Tesla og noget, noget, noget Nvidia over den. Det er sådan en, en relativt øh, ukendt aktie, som arbejder med noget forsikring og noget, øh, noget altså både insurance og, og reinsurance, hvor de forsikrer andre forsikringsselskaber. Det I kan prøve at se her, det var, at den dag jeg lavede videoen, nu kan vi lige prøve at finde den her i december, for at være helt præcis sikker mig, at jeg har. Så har vi den 19. december, det er den dag her. Ah, det var den 20. Vi flytter den lige. Sådan der. Det vil sige, at det var her. Jeg tror, at jeg købte den nogle få dage senere her i, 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 slutningen af december. Men det var hernede omkring 220. Nu er den i 274, 75 stykker. Og det vil sige, at aktien den er siden da steget med små 25 procent. Det er jo interessant, og spørgsmålet er nu, Hvorfor købte jeg den? Lad os prøve at kigge ind i øh, vores MyStock-scanner her. Der kan vi se, øh, og de her tal har som sådan ikke ændret sig meget. Den har en quality score på 85 i USA, 88 i hele Nordamerika. Vi kan se, øh, når, vi, når vi kigger ned her, så kan vi se earnings per share growth. Det er sat til at falde en lille smule i år, og så stige igen næste år. Og det er jo her, hvor der er mange, der vil sige, at vi gider ikke have den her aktie, fordi den rykker ikke ret meget på earnings per share, men det er jo lige meget hvis den er prissat billig. Så lad os prøve at kigge videre hernede igen. Nu er det en forsikringsselskab, så vi skal ikke kigge på øh, Return on Capital Employed, men øh, Return on Equity, og der ligger den ganske fint, som vi kan se. Øh, de udbetaler slet ikke hele deres overskud i udbytte, slet ikke deres cashflow er fantastisk, så videre. Det her det er en aktie, der besvarer vores spørgsmål nummer et, det vil sige, at det er en solid aktie, der tjener penge, med et stort rungende ja. Det vi så gjorde, det var, eller det jeg gjorde dengang, det var, at jeg gik ind i valuations, og der går vi jo ind og kigger på, hvad forventes der af earnings per share her i den kommende tid. Og det her, det kommer til at vise jer meget mere om på webinaret her øh, i aften. Men det vi gør, det er jo så, at vi siger, hvad, hvad hedder det, analytikerne, vi går ud fra, at de nok ved nogenlunde, hvor øh, earnings per share ender henne, så vi går ud fra, at det her tal det er rigtigt og ganger vi den med forskellige price earning ratios, som vi kan se gennem historien, at investorerne har været villige til at betale. I 23 der lå den på omkring 10, det gjorde den også i 21, ellers så ligger den lige nu lidt over 12, den har også ligget i 17 og 19 og 16. Så jeg har valgt at være lidt konservativ. I kan få at se her, at de har en tendens til at overraske positivt. Når den her den er grøn, så kan I se, at estimatet for juni 24, det var at de jo lave 5, 15 per per aktie, altså earnings per share, og de lavede 5,38, det var en positiv overraskelse, på 4,47% her, og, og sådan kan vi se ved, ved alle de her, så de har en generel uh, tendens til at overraske positivt. det er jo altid godt. Men jeg tog de her, jeg har taget nogle lidt konservative price earning, værdier, bare lige for at og, og se hvor vi ligger henne, og lige nu, hvis vi så på den i dag, så vil jeg faktisk ikke gå ud og købe den, fordi vi kan se, analytikerne de tror på omkring 2% opturer, casen, hvis vi tager en price earning på 10, og det har den jo ligget på øh, her tilbage, det er jo ikke fuldstændig urealistisk, den skal ligge på 10, Men så kommer vi altså til at se et fald på 14 procent. Det gør ikke så meget, hvis vi kan se, at base og bull de er kæmpe, kæmpe meget højere. Det vil sige, måske 50 eller 70 i bull casen, og i hvert fald som minimum en 20-30 i base -cassen. Men det er de ikke her. Base casen er nærmest bare break-even. Det vil sige, det er en, en price earning på, på 12, det er cirka, hvor den er nu. 12,39, og det er der, hvor analytikeren forventer, at den kommer til at ligge fremover. Så hvis det er rigtigt, jamen så kommer den bare til at lave 3%, og så er der selvfølgelig en bull case, hvis investorerne pludselig bliver vilde med den, og tænker, at vi vil godt betale en price earning på 15, jamen så er der 30% til upside, men det er kun sådan cirka dobbelt så meget som den potentielle downside, og så det er ikke sådan helt, jeg er ikke helt forelsket i den nu her. Jeg har dem stadigvæk liggende i min portefølje, og jeg sælger dem nok ikke bare lige sådan nu her, for de kan sagtens kravle videre opad. Men det er bare for at sige, at lige nu vil jeg måske ikke gå ind og købe dem. Og øh, hvis vi prøver at kigge på der, hvor jeg købte dem, så var det jo tilbage her den 19. januar. Ej, det var lidt efter den 19. januar, men det var lige her omkring, øh, som I kan se her. Og på det tidspunkt, der var estimaterne cirka det samme. Det kan vi jo gå ind og se øh, her. Der kan vi jo gå ind og se estimaterne i december her. De lå øh, her omkring, og det er cirka der, hvor hvor de faktisk stadigvæk ligger nu her. Så der er ikke den, den helt store. Der har lige været et ordentligt hop opad øh, i, i 2026-estimaterne her, men det er faldet tilbage igen, og, og ellers så, så har vi egentlig handlet dem til nogenlunde de estimater, som man havde dengang også. Og det vil sige, da jeg købte den her nede i nogle 20, det er jo så 25 procent siden på det tidspunkt, hvis vi satte nøjagtigt de samme price earning værdier ind, så ville denne her været 25 højere, og det vil sige at selv bear casen ville have været plus 10%, base casen ville have været plus 29%, det er cirka der, hvor vi er nu, det er cirka det, den er steget, og så er der bull casen, som på det tidspunkt ville have været langt over 50%. Så det, jeg har gjort, det er altså, at jeg har timet, jeg har købt en, en aktie, der allerede var begyndende i en optrend, jeg havde købt den på et retracement, vi kan prøve at kigge på den herovre, jeg købte den på et retracement, hvor vores TPI-indikator, den kan vi lige prøve at kigge på her. Vores TPI-indikator her, hvis vi lige tager og scroller tilbage, så vi også lige har øh, januar med, uh, undskyld, december med her, så kan I se, at der omkring, hvor jeg købte den, øh, vi havde december her, den var grøn her, så var den godt nok i rød zone, men den begyndte at være i oversold på dagsgrafen, så røg den i oversold på ugegrafen, og lige pludselig her slut december, der begyndte den altså at give et helt igennem fantastisk købsignal. Samtidig med, at den viste, at den var god value. At der var en god upside på et sted mellem 25 og 50 procent, med næsten ingen downside risiko. Så følger der altid downside risiko. Der kan altid ske ting. Der kan være retssager, der kan være naturkatastrofer, der kan være alt muligt. Og især med sådan et forsikringsselskab, der kan være alt muligt. Men den her, den har artet sig præcis som vi regnede med. Som sagt, jeg er ikke ude at sælge den nu her, for den ligger faktisk i en regressionskanal her, som hvis vi kigger på, hvor meget stiger den her regressionskanal, for eksempel fra januar til, til 1. april her, så kan vi tage vores måleredskab sådan der, og så kan vi se, at den har en stigningstakt på 9,5% i kvartalet lige nu. Så så længe den holder sig inden for det, og der kan I altid gøre det, at I kan... Nu kan en, en regressionskanal kan sagtens øh, øh, ændre sig hvis vi, øh, med, med priserne. Men hvis vi lige øh, bliver i tanke om, at den fortsætter præcis på den her, så kan vi sige Extend Lines her. Og så kan vi altså få en idé om, okay, hvis den her kanal den fortsatte, øh, jamen hvor vil vi så være henne, hvis den arbejdede sig op mod toppen? Hvor vil vi så være henne i oktober? Jamen der vil vi altså være oppe i 310. Så er det godt være, at den går lidt ned mod midten. Hvor vil vi være henne i midten af. Her om, om, i midten af kanalen omkring januar, jamen der vil vi være oppe omkring de her eh, 350 stykker. Og så kan vi sige, det er 12 procent på et halvt år. Er det acceptabelt? Ja, det er det da så absolut. Vi kan også være uheldige, at den ligger sig hernede i bunden, så er vi på 8 procent. Vi kan altid være uheldige, at den begynder at falde. Eh, men så længe den bliver i den her kanal, så vil jeg kunne lave et sted mellem 8 og 18 procent fra nu af og frem til, til, til januar. Der er bare ikke nær så meget upside øh, power i den, så i min bedste vurdering er, at den har løbet det meste af sin optur, og det vil sige, at i det øjeblik, den begynder at bryde ned igennem trenden, jamen så sælger jeg den bare. Det kan også være, at den fortsætter. Det, der bliver spændende at se, det er jo næste gang, at Warren Buffett han nu øh, går ud og melder det her ud, og det er jo så først om øh, tre måneder, må det være øh, noget i den stil. Vi har i hvert fald først lige fået øh, de, de seneste nu her. Så er det jo spændende at se, om han bliver ved med at lægge til, eller om han rent faktisk begynder at tage lidt profit af, fordi han har lavet præcis samme analyse som mig. Jeg ved godt, at han har mange flere folk til det, han er meget mere sofistikeret, og har meget mere info-viden, end, end, altså, øh, ikke decideret insider-viden, men, men han ved mere om, hvad der foregår i virksomheden, så han kan helt klart øh, handle skarpere, end jeg kan. Men det pudse er, at med et ganske simpelt værktøj, som vores MyStock-scanner, lidt TPI-graf og så videre, der kom vi ind på mere eller mindre samme tidspunkt som Warren Buffett gjorde, og har taget en optur sammen med ham. Lidt lavere beløb, ja vist, men øh, det arbejder vi på. Det var alt for nu. Jeg håber, det her giver mening, og jeg håber at se en masse af jer til webinar i aften, og ellers til de kommende kurser, vi er i gang med at lægge ud. Hvis I er med ind i Aktiesnak for almindelige mennesker, Facebook-gruppen, så øh, ligger der en masse under begivenheder, der ligger det hele beskrevet, de kommende foredrag og kurser, og der kommer mange flere øh, af dem i den kommende tid. Det var alt for nu. Vi tales ved igen snart, og pas godt på jer selv og jeres penge derude. Hej hej.